den her video inde på Facebook, og det som chokerede mig mest var folks reaktioner på den her video. For folk de synes faktisk, at alt hvad de så i den her video, det var hyldemorsomt. Fordi de synes, at det lignede rigtig meget deres egne mødre, når det var, at de fik skæld ud, når det var, at de var yngre. Men for hunde, i hundeverdenen og hundesprog, så det, som I ser i den her video, er bestemt ikke normalt. Det er helt normalt for en morhund at irettesætte sin hvalpe en gang imellem, når det er, at de begynder at blive lidt voldsomme, eller at de begynder at blive lidt ældre og begynder at irritere hende mere. Så er det helt normalt, at hun lige en enkelt gang måske snapper ud efter dem, knurrer af dem, og lige får sat dem på plads og sagt, det vil jeg ikke have. Det er helt normal hundeopdragelse. Men det, man ser på den her video, det er alt for ekstrem en adfærd til at være normalt. Tæven i det her klip har muligvis ondt et sted, eller så har hun et eller andet, som driller hende psykisk. Og så er det bestemt ikke sundt for hende at være omkring hvalpene, og det er ikke sundt for hvalpene at være omkring hende. I langt de fleste tilfælde, så er det altså bedst for hvalpe at være lang tid sammen med deres mor. Og man begynder også at snakke om 8 uger måske er for tidligt at tage hvalpene fra deres mor, og man i stedet skal gå efter 9 eller 10 uger. Og det er helt korrekt, at der altså er rigtig mange gode ting ved at lade hvalpene være så længe sammen med deres mor som muligt. Men hvis hvalpene har en mor som på videoen her, så kan det faktisk være psykisk rigtig skidt for hvalpene at blive sammen med moren. Og i værste tilfælde, så kan de altså også risikere at blive dræbt af deres mor, når det er, at hun har det så hårdt med hvalpen, som hun har her. Disse hvalpe, de ville altså have bedre ved at være sammen med en anden tæve, som kunne give dem en bedre rollemodel og lære dem bedre adfærdskutymer, mens det er, at de vokser op i de her meget vigtige uger. Som opdrætter, så er det altså utrolig vigtigt at have rigtig stor kendskab til hundeadfærd, og dermed kunne bryde ind, hvis der er behov for det, og faktisk se, hvad det er, at både tæven og hvalpene har bedst behov for i de her situationer, hvis det var, at de skulle opstå. Og så også være ansvarlig nok til at sige, at den her tæve måske egentlig ikke egner sig til at passe på sin hvalpe. Ikke alle tæver er altså egnet til at være gode mødre, så derfor er det altså også en lidt forkert forestilling, at nogle mennesker har sig med, at de rigtig gerne bare lige vil lade deres tæve få bare et enkelt kuld hvalpe, fordi det har hun fortjent, fordi at det burde være hendes ret som tæve. Men ikke alle tæver er altså gode til at være mødre, og det finder man nogle gange desværre først ud af, når det er, at man står i situationen. Men derfor, hvis du virkelig ikke egentlig går op i avl, så lad være med bare at lade din tæve parre, fordi at det lige kunne være hyggeligt med et enkelt kuld. Fordi der er så mange gode opdrættere derude, som laver rigtig gode hvalpe. Så der er ikke nogen grund til, at vi bliver ved med at prøve at avle bare for hyggens skyld. Fordi det kræver altså utrolig stor erfaring at lave rigtig gode hvalpe. Og det kræver virkelig godt mindset at kunne tage de her måske lidt svære beslutninger og kunne se, hvornår at noget måske er ved at gå galt. Så lad være med bare at lade din tæve parre, bare fordi så er det altså, man kan risikere at stå i sådan en situation her. Og selvfølgelig kan alle risikere at stå i sådan en situation, men man skal altså vide, hvad det er, man så gør, når man står der.